Hej og velkommen til denne video omkring, hvordan man sætter et spil op her i Versus Mode. Det er det mode, vi skal spille i vores FM Superliga. Og jeg vil lige sådan lave en lille instruktionsvideo i, hvordan sætter man så en kamp op. Overordnet set, så har vi jo vores turnering, hvor I kan se det via linket. Der kan I se kampplan osv. Og så mange spurgte mig om, er det ikke ligesom online? Karriere, hvor vi så bare alle 14 skal være online på en gang. Det er det ikke, nej. Det bliver sådan, at... Sådan der. Hver kamp, de skal spilles en mod en. Og det kommer man ind til, det hedder Versus Mode. Den ligger her. Nu har jeg hentet FM, eller Football Manager Touch-versionen. Og herinde, der kan vi spille, det hedder Versus. Vi prøver at gå ind i den. Det første, man skal gøre, det er, at man siger, at vi skal spille en knockout-kamp. Man giver dem for eksempel et navn, FM Superliga. Så siger vi FCK mod FSN, hvis det er den kamp, man gerne vil spille. Og så går vi videre til Create Competition. Så, eller start turnering. Nu har jeg sat den på engelsk godt nok. Det er værd, at nogen af jer spiller på dansk. Så havde det selvfølgelig noget andet, men princippet er det samme. Det jeg starter nu, det er en versus mode. Det er faktisk en kamp, hvor at alle kan sådan set logge ind. Lige om lidt, når den her den er åbnet, så kan man gå ind i det, der hedder tilslut online-spil, og så finde den der. Jeg er hjemmebanen fordelen i dag, det vil sige, at det er mig, der skal spille op. Vi kan sige, at jeg er FC København. Det er her. Og så vælger den trup, som er i spillet i forvejen. Det ser fint ud. Vi trykker bekræft. Og så er jeg her. Så kan I se, jeg venter på, at der kommer en modstander. Modstanderen skal så... nu går jeg lige ud af det igen. Kan vi prøve at se. Tag lige et par sekunder. Modstanderen skal så gå ind i det her Join Online Game. Og her kan se, at det er online-spil, der er i gang. Der er FM Touch Career. Og så er der for eksempel også her, der er noget, der hedder Versus Cup. Det er for eksempel en af dem, vi skal deltage i. Så hvis min nu stadig har været online, jamen så kunne man have set den her. Og så kunne man gå ind og join den. Og så kan man spille en kamp. Det er sådan set den måde, man sætter op. Man spiller en kamp. Og det betyder så, at... vi får afgørelsen på den her kamp, og så kan vi sætte resultatet ind i ligaen, hvor I sender et screenshot til mig. Og jeg vil lige hurtigt vise jer, hvordan det sådan fungerer. Nu sætter jeg bare et fiktivt spil op. Mig mod mig selv. Det kan man selvfølgelig også gøre. Lige snart er klar. Jeg skal prøve at se. Sådan der. Det er fint, det er fint. Og så vælger vi, lad os sige, FCK. Sådan der. Og så laver vi bare lige en ny. Så siger vi, at som jeg vidste jer før, så kommer man ind i online. Join online game. Og så er det sådan set, ligesom at sætte en manager op. Så vælger man det hold, man har. For eksempel, hvis man nu er sønderjyske, så vælger man sønderjyske. Og trykker start. Og så er de to manager klar, faktisk. Så den, der har... til den. Ham der har sat spillet op, han skal trykke continue. Have you finished entering teams for this competition? Yes. Og så uploader den. Så starter han faktisk den her ene kamp, vi så skal spille. Og ja. Det bliver så en finale kamp, som man står. Men det er sådan lidt underordnet. Nu er jeg inde på for eksempel Sønderjyske, og her er alle de spillere, som Sønderjyske har i Football Manager, inde i den normale database. Det er alle spillerne, som er registreret hos Sønderjyske. Nu laver vi bare et hurtigt hold her. Så kan man jo vælge at loade, hvis man har en taktik i forvejen. Man kan for eksempel tage herinde med Millwall her, kan se. Så kan jeg uploade den, og så sætte mit hold efter den taktik. Det kan være, at hvis jeg har en god taktik fra et spil, så kan I uploade den til det her. Jeg synes, det ser fint nok ud med søgeskolen.
Og så er det FCK. Vi skal sætte et hold for. Vi bruger lige den der taktik. Sådan tænker vi, det kunne være god. Og så går vi sådan der. Sådan der. Og så er vi så også klar til spilkampen. Og lige snart begge hold de er klar, jamen så går kampen i gang. Og man har faktisk nu den her ene kamp, som vi skal have mellem FCK og Sønderjyske. Så har vi fået spillet vores kamp mellem FCK og Sønderjyske. Og nu er det så ham, der har hjemmebanen, det vil sige i det her tilfælde FCK's managers opgave, at tage et screenshot. Det gør han for eksempel på F12. Så tager den et til Steam-biblioteket. Og derefter skal man gå op og trykke det her save match, eller gem kamp. Og så skal man gemme den. Og den bliver gemt under matches, det vil sige, hvis vi følger stien, altså users, dit navn, documents, boss interactive, football manager, touch og matches, så det kommer til at lægge derind. Og den her fil, der nu bliver gemt, den skal sendes til mig, sammen med et screenshot, så jeg kan få noteret ind resultatet af kampen i vores liga, vi har her på nettet. Der ligger et link i beskrivelsen, hvor jeg henviser til den her liga, hvor man kan både se ligatabellen og kampplanen for Superligaen. Det vigtige er her, at vi kører en uge ad gangen, at vi ikke begynder at springe forud. Altså at man tager en kamp ad gangen, og så den her uge den er afsluttet, så kan man gå i gang med en ny. Den her fil, der bliver sendt til mig, den skal jeg bruge til at kunne lave et magasin på YouTube omkring den her football manager liga, vi har gang i, hvor jeg så vil vise nogle mål fra de forskellige kampe og lave lidt analyse på de forskellige ting. Den her kamp, det var faktisk en rigtig god en at lave analyse omkring. Man kan se, at Sønderjyske har haft 10 skud. Lidt mærkelig sjov kamp. Men sådan noget vil jeg gå ind og kigge på. Så ja, jeg håber, I er klar, ligesom mig. Jeg skal nok styre og dirigere. Husk, at det er dig, som er på hjemmebane, der har opgaven for at kontakte din modstander og få aftalt en dato og tid på, hvornår I vil spille kampen, og så få sendt nogle resultater til mig. Hvis man nu finder ud af undervejs, at det her det er måske ikke lige så sjovt, og det er ikke noget, jeg vil, så skriv endelig til mig, så vi kan finde nogle nye manager til de klubber, der mangler. Der er mange, der står i kø, så hvis I ikke vil være med alligevel, så skriv endelig til mig, så kan vi godt finde ud af det. Hvis man undervejs i sæsonen også tænker, nej, jeg gider ikke mere, så kan man jo se sit job op, og så kan man jo finde en ny manager til klubben, og se, om vi kan komme videre derfra. Man er ikke tvunget til noget som helst her. Jeg kræver dog, at man prøver på at holde den her plan i forhold til en runde af gangen, og se at få afsluttet sin kampe, så vi også kan få noget ud af det her. Så, velkommen til FM Danske Superliga. Jeg håber, I vil nyde det lige så meget som mig. Jeg glæder mig til at samarbejde med jer, og til at lave nogle fede afsnit til YouTube, og se, hvor vi det her det kan føre til. Tak for nu, og på gensyn. Skriv endelig til mig, hvis der er noget. Fil, screenshots skal sendes til mig på mail, fm19.dk@gmail.com, eller sendes til mig på Messenger, så jeg har alle resultater og filer på plads til, når jeg skal lave mine magasiner. Så jeg vil sige mange tak, fordi I så med. Kære det godt. Hej hej.